Hej, jeg hedder Astrid, og jeg har været på Raintree Ranch i Californien. Hej, jeg hedder Victor. Jeg er 26 år gammel, og jeg har været på Lake Wenatchee YMCA Camp her til sommer. Hej, jeg hedder Liam. Jeg var på camp her i sommeren 2024. Hej, jeg hedder Christoffer, og jeg var på camp sidste år i Washington på noget, der hed YMCA Camp Seymour. Jeg tog afsted, fordi jeg gerne ville opleve USA, og fordi camp virkede som en mega fed mulighed for det. Og så var det bare en ekstra bonus, at der var heste involveret. Og et kæmpe plus ved min camp og min oplevelse har været alle de mennesker, jeg har mødt hen ad vejen. De er fantastiske. Det var helt klart en af de fedeste sommer, jeg nogensinde har haft, og jeg savner det så meget og vil ønske, at jeg kunne komme tilbage, og det skal jeg måske også. Så jeg vil helt klart anbefale, at I tager på camp næste sommer, for det er en af de fedeste oplevelser, I nogensinde kommer til at få. Jeg synes, det var rigtig fedt, og helt klart råder til også at gøre det. Og det var en vildt fed oplevelse. Jeg tog afsted på camp, fordi jeg gerne ville give nogle unge mennesker en masse fede oplevelser i løbet af sommeren. Og selv komme ud og se USA lidt, og opleve det amerikanske folk, og det var i hvert fald noget, der lykkedes. Så hvis du også har lyst til at tage på camp og synes, det lyder spændende, så har jeg en anbefaling til dig, og det er bare, gør det.